Hej så, og velkommen til. Mit navn det er Danes Gennem 65, og velkommen til endnu en herlig omgang ARK. Vi skal i gang med sæson 2. Sæson 1 kørte lidt ud i salget. Jeg tror, jeg fik bygget for stort et sted, til at jeg ligesom kunne gøre det færdigt. Men der er simpelthen kommet dejlig nyt map, The Center, som I sikkert ved, at de andre spiller på lige nu. Og vi skal jo lige have lavet vores dejlige figur her. Han skal jo være et eller andet, han skal være lidt frej at kigge på ham her. Han skal være sådan lidt... Det skal være sådan lidt, jeg ved ikke, du ved, I ved hvad jeg mener, han skal være sådan lidt, det er nice. Jeg tænker lidt, godt nok, så skal der de der overarme der. Okay, han ligner et, skal vi ikke, måske hans hoved skal være lidt større, tænker jeg, sådan lige hovedbredden, ja, sådan lige passer hovedhøjden, måske også lige en anelse højere, der, ja, sådan der. Vi siger, det er super nice det der, det ser godt ud. Og skal vi selvfølgelig også lige have et navn her, man skal selvfølgelig. Denne gamle sektion 5, det skal vi jo. Spawn region, hvor det er han? Jungle North, Lava Island, Snow South. Ja, det tænker jeg. Ellers, ej, hvordan vi tager sgu nord. Vi tager nord. Og så er det jo bare om at kaste os ud i det. Oh yes. Vi starter lige ved en dino, mand. Hvad skal der ske for det? Holy damn. Nå, men altså det første, vi skal, kan man jo sige, det er jo, vi skal finde et sted. Det er bare dig, der ryster. Super. Vi skal jo finde et sted. Ups, der kom en hale der. Hvor vi ligesom kan slå os ned, kan man sige. Hvad fanden? Der er sgu da noget bygning der. Lækkert. Jeg tænker, vi skal også lige have samlet et eller andet her. Vi skal have samlet lidt værktøj her. Godt lige have lidt at have i hånden her. Et eller andet. Jeg ved ikke, er det noget, vi kan tage? Det er det ikke, det der. Så vi skal lige have smadret et træ her. Eller, nej, det kan... Jo, tilføjet. Nej, det er jo strå. Ah. Yes. Men jeg tænker lidt, hvor du er. Vi gør det. Vi får lige lavet noget værktøj her hurtigt. Og det er jo sådan meget hurtigt simpelt. Jeg ved ikke, om vi kan... Nej, det er ikke træ, det der. Det kan vi ikke samle op. Vi skal finde et eller andet træ, vi lige kan hapse hurtigt her. Jeg tænker lidt, det her, det må sgu kunne gøre det. Ikke strå, mand. Vi skal have noget træ. Kom nu. Laver vi lige nogle lækre spark slag ind på det her. Og vi fik et træ. Wow. Og den der. Vi bliver ved her. Men jeg har jo ingen idé om, hvordan det her map det er. Med hensyn til det gamle. Fordi det er jo et helt, helt nyt map. Og nu kan jeg se, nu bløder jeg helt sindssygt. Og vi har lidt træ der. Vi skal lige se, om vi kan få lavet et eller andet her. Primitiv nærkamp. Hvad kan vi få lavet? Vi kan få lavet den der fremstillet genstand. Jeg tænker, det vil måske være det bedste lige at starte ud med i hvert fald. Lige at få en dejlig, lækker sådan en pickaxe der til rådighed. Det er sgu meget rart at have, tænker jeg. Så vi lige har den. Hvordan vi samler sgu lige noget træ her. Level up til rådighed. Yes. Det skal vi også lige have fikset her. Det gør vi sgu lige hurtigt. Vi leveler lige hurtigt op. Jeg kunne godt tænke bare at have lidt mere liv. Sådan der. Så fik vi lige level op. Men der var noget bygning her. Hvad er dog det her for noget? Der er simpelthen bygninger med og alt muligt lækkert her. Det er sgu fandme lækkert. Kan vi komme ind i dem måske? Det kunne faktisk være lidt lækkert. Oh my god. Hvad sker der dernede? Han bløder, og crap, der er, der er monsters nearby. Det er der jo ikke. Der er jo kraftedme sikkert et eller andet crazy i nærheden, som helt sikkert prøver at spise os lige om lidt. Det skulle ikke undre mig, hvis jeg lige pludselig bliver overfaldet her. Af et eller andet, hvor jeg bare tænker, ups, det var ikke så godt. Sådan der, altså lige så meget sten fik vi ud af det der. Bare lige så vi har lidt, vi har to sten. Vi kan godt bruge lidt mere. Godt lige tænke mig at få de basale redskaber på plads til at starte med. Så vi ligesom har noget ordentligt at arbejde med. Nu kan jeg se her. Vi kan lave et... at det er sådan en flamme-ting. Det er sådan en fakkel. Ved du hvad? Jeg tænker lige, jeg vil godt ud til vandet. Og jeg står selvfølgelig... skal lige over væk fra solen her. Så vi se, hvad der siger den der. Så vi skal faktisk gå mod...
øst, men hvordan helvede finder jeg ud af, hvor øst ligger henne? Går sikkert den forkerte vej. Sådan er det altid. Altid. Men ellers, der er noget kød hernede. Er der ikke? Er den ikke død, den der? Jeg tænker, vi går sgu da lige ned og lure. Er det en dinosaur, eller er det en bæverdæmning, det der? Det er en bæverdæmning. Den skal jeg nok ikke pille ved lige nu, tænker jeg. Det er måske lidt dumt. Jeg tænker godt, det kunne godt gå hen og gå galt, i tilfælde at vi får pillet ved noget, vi ikke skal pille ved. Men til at starte med i hvert fald, jeg tænker lidt, at vi skal ud til vandet og få startet et sted op, hvor vi kan give gas simpelthen. Simpelthen få lavet en startbase. Fordi den sidste base, jeg havde, der vil jeg sgu godt ærlig indrømme, den lå sådan lidt... Det var okay, altså det var et optimalt sted i forhold til det, man bliver spillet på, synes jeg selv. Men jeg synes sgu egentlig ikke, at når jeg sådan skulle ud og lede efter ting og sådan noget, så var det sådan, det lå lidt væk fra alt. Og det var sgu lidt ærgerligt. Så jeg kunne godt tænke mig, at vi eventuelt fik lavet en base ved vandet. Det tænker jeg kunne være rigtig, rigtig fedt. Og det var bare dig. Okay, super. Jeg troede lige, der var et eller andet efter mig. Oh my god. Ja. Se hernede. Hernede begynder der lige noget, men der kan jeg sgu også se, der er nogen, der allerede har været hernede og ligesom sagt, der skal vi da bo. Det er også et godt sted, det må jeg skulle sige. Men jeg tænker, at vi skal finde, måske ikke lige her. Det ville være lidt dumt. Sådan sige, hej nabo. Hvad så? Hvad sker der? Bor du her? Oh, det er sgu også et dejligt område, det er det der. Det vil være sådan lidt. Men måske over på den anden side. Altså herover, det kunne måske være lidt lækkert. Sådan så vi ikke bor sådan lige op ad hjernen, men stadigvæk dog lidt tæt på. Det kunne faktisk være rigtig, rigtig lækkert. Jeg ved faktisk ikke, hvad der bor der. Og det er jo sådan, hvad der er. Vi glemmer den der derovre, og så tager vi den sgu hernede. Der er en dodo. Kom her, din dejlige fugl. Kom her. Vi skal have noget mad. Og du på menuen, det kan jeg lige så godt sige dig. Sådan der. Skal du bare lige blive liggende her. Det kunne være dejligt. Vi får noget dejligt råt kød her. Og noget læder også, mand. Det er dejligt det der. What? Der er simpelthen kommet lækre nye dyr til os. Det er sgu meget lækkert. Jeg tænker lidt til et område som det her. Det er der bare lige sagen her. Nu kan I se her. Prøv at se her. Det er jo super lækkert. Der er dejligt med strand hernede. Og der tænker jeg, det er simpelthen det, vi gør. Så det, vi gør nu, det er simpelthen, at vi lige får smadret lidt træer her. Stille og roligt, for vi åbner op for noget dejligt wood. Og så skal vi simpelthen i gang med at bygge her. Jeg skal se, om vi kan lave et eller andet. Kan vi kun lave våben? Det er lidt ærgerligt, hvis vi kun kan det. House, er der ikke et eller andet? Vi har simpelthen kun de to muligheder her. Jeg kan godt mærke, det er lidt lang tid siden. Ja, vi kunne bare lave et bål. Det kunne være en super fed start. Lige finde et sted, vi kan give gas på noget bål her. Men jeg tænker, at det her kunne faktisk være et rigtig, rigtig fedt sted. Det er sådan dejligt tæt på det hele her, og der er god udsigt af det hele. Så jeg tænker lidt, vi skal have fundet ud af, hvordan vi får lavet alle de her dejlige ting, vi nu kan her. Jeg ved ikke, hvorfor der bare står tekst. Det er altså lidt mærkeligt. Primitiv. Har vi overhovedet ikke noget, vi kan lave ud over den her fakke her? Det kan være det, fordi jeg skal level op. Det kan måske være det derfor, at det er selvfølgelig rigtigt. Så det vi gør nu, det er simpelthen, vi fremstiller alle faklerne lige til at starte med, bare lige for at få noget XP ind. Og så kan jeg se, at vi har allerede noget level her. Jeg vil godt have lidt mere liv her. Vi har en strådør, vi kan lave. Eller det kan vi måske ikke endnu. Hvor mange point har vi for brug? Ja, jeg synes ikke rigtigt, der er noget andet end det her, vi kan lave. Strådørrammen, ja. Hvad har vi? Bål, lejrbål. Vi må måske ikke lave den der nu. Det er måske det, der er problemet. Men vi fik i hvert fald et lejrbål her. Så nu går vi lige ud her. Strukturer, madlavningen, og den skal bruge... vi skal bruge noget sten. Så det skal vi lige have skaffet. Vi skal lige have skaffet noget sten her, så vi kan få noget
dodo dinner på tallerkenen her. Jamen, det er jo et super lækkert sted, det her. Det er også, jeg synes også, det er et eller andet sted. Så er det sgu meget rart lige at starte forfra her. Hvad står der her? Brug dine hænder. Eller en fakkel. Ja. Lad nu være. Jeg skal bruge mine hænder og min fakkel til noget andet. Jeg skal ikke bruge den til at skaffe sten. Vi skal bare have noget sten her. Men det er super lækkert at være startet forfra, synes jeg selv. Skal jeg lige se her. Åh, crap. We got our spitter. Må se. Jeg håber lidt, at vi kan klare den. We can do this. We can do this. Come on, bro. Come on. Vores første nærkamp her. Vores... Så kom da, mand. Kom nu her. Fanden laver du, mand? Skal jeg ikke angribe mig? Det kan jeg godt se dig. Er du død? Er du død, mand? Er du død? Hvad er du ved? Tak for hjælpen. Det er sgu meget rart, du lige gad hjælpe der. Det kan du godt se. Men vi skal have lavet en... vi skal have lavet noget mere på. Nu skal vi have lavet noget mere her. Vi skal have lavet... vi skal ikke have lavet lejr på. Vi skal faktisk have lavet... vi laver sgu lige nogle økser her. Jeg ved godt, jeg laver fire her. Men det er igen lige for at få XP'en op. Lige for at få det hele til at spille. Og ligesom for at få samlet tingene her. Og nu har jeg igen fået noget level her. Det er sgu meget lækkert. Kan vi bruge en økse? Yes. Og en... vi skulle godt have noget ordentligt lige til at starte med. Tænker jeg, at vi lige får lavet diverse ting og sager her. Vi skal også bruge noget tag her. Vi skal bruge den der. Kan vi lave en seng? Vi kan lave en sovepose ud af læder. Det burde være nok lige til at få, få vores base på pladsen, så vi kan hoppe tilbage til basen, hvis der sker noget. Den der, den kan vi godt droppe. Vi kan have. Sådan der. Vi skal have lavet det bål der. Det var det, vi kom fra. Oh my god. Jeg bliver hele tiden forstyrret i et eller andet her. Vi skal have den her base op og stå her. Sådan der. Kom der. Jeg tror sgu, vi har ting nok lige nu. Det burde vi have. Vi burde have nok til et, et bål her. Nej, bål. Nej, vi mangler stadig sten. Oh my god, det er det, vi hele tiden bliver afbrudt i. Hvor vi løber ned på stranden her. Og så tager vi simpelthen noget sten hernede. Og så får vi simpelthen lige... Jeg skulle lige se, om der var noget efter den her. Det havde været lidt... Det havde været lidt nederen. Hvis der lige var tonset et eller andet efter den, og tænkt, nej, der står sgu der noget midt af det, og lige hakker lidt sten. Den hapser jeg der i stedet for. Skal vi se her. Har vi nok til et bål nu? Ej, vi har 10. Vi mangler 6 sten endnu. Ej, man slap nu af, mand. Jeg prøver jo at... mand. Har vi ikke nogen af de der bær der? Brug genstand, mand. Ed fra Sørensen der også. Går godt nok stærkt med det der mad der. Vi skal bare lige have til, til vi har til det her bål her. Du sulter. Jamen, jeg har jo lige spist bær. Altså, nu må jeg lige komme ind i kampen her. Jeg gør jo, hvad jeg kan. Jeg ved godt, okay, det er måske dumt, det der. Jeg vil lige for at spise noget råt kød. I know. Det er lidt dumt. Det er lidt dumt at gøre, men så har vi den altså. Så gør vi det, at vi lige får lavet et bål her. Stille og roligt. Bum. Og jeg tænker også lige, at vi skal have lavet en, en seng. Hvor meget skal vi bruge her? Vi skal bruge noget læder. Så det vil farters tal sige, at vi lige skal have nakket en fugl her. Men inden vi gør det, så skal vi altså have det her bål op og køre her. Så vi smider lige det bål der. Bum. Kan vi lige få sat det. Tak. Sådan der. Og så får vi lige smidt noget kød i her. Og så har vi noget det der. Og så tænder vi lige bålet her. Sådan der. Så har vi ligesom... Det er på plads. Nu skal vi have sengen op at køre her. Det er lidt vigtigt, at vi lige får den på plads. Vi har noget læder, og det skal vi bruge 25 af. Eller det vil sige, at vi faktisk selv har, vi har noget læder, og vi skal faktisk kun bruge 5. Så vi skal lige have nakket en dodo her, så vi kan få lavet en ordentlig dejlig seng til os her. Mand. Okay, vi skal lige hen til bålet her, kan jeg se. Nej, du skal ikke slukke ilden, mand. Du skal åbne, og så give os noget at spise her. Kom så, kom så, kom så. Giv gas. Og så skal vi lige hen her. Ah,
måske skulle vi tage en pickaxe frem. Det kunne måske være, det var det, vi skulle. Den dropper vi lige, den har vi ikke brug for mere. Og jeg gider ikke bruge energi på at lave ny. Eller reparere den, hedder det. Sådan der. Så gør vi lige det, at vi her, der får vi simpelthen lavet en lille sovepose. Det laver vi lige hurtigt. Så får vi lige tid til at sove ude det fri her. Og jeg kan se, at jeg har endnu et level klar. Det er super nice det her. Det kører bare stille og roligt ud af. Så er den der. Så giver jeg mig lige selv lidt mere liv her. Den der, den kigger vi på lige om lidt. Og så tager vi lige den der. Og så smider vi lige vores dejlige sovepose her. Sådan der. Og så skal jeg lige se her. Omdøg soveposen. Samme soveposen også. Og ja, den skal bare blive liggende nu. Nu har vi stort set en grobund for en base her. Og jeg skal lige have noget mere mad her, så det smider vi lige ind. Og så får vi altså lige spist det her, inden vi kaster os videre i nye eventyr her. Vi skal lige have lavet... jeg tænker lidt, vi skal have bygget noget hus. Det skal vi. Et lille dejligt stråtækt hus. Lille hus ud af strå. Så det er jo bare at give gas på det her, og så forhåbentlig... Og der var lige en flyverøl, der var derovre. Ja. Men en lille, dejlig, lille hytte ud af strå skal vi have lavet her. Som vi ligesom kan kalde vores hjem. Det tænker jeg, det vil være en super god start. Ligesom at kaste over det. Sådan der. Jeg skal lige se her, hvad har vi? Hvad kan vi fremstille, hvis vi lige hopper ud og så ud i... Ja, stråfundament. Hvor meget skal den have? Den skal have fiber og... Ej, vi skal bruge meget. Jeg tænker, det skal ikke være så stort, det her hus. Det vil være dumt at kaste sig ud i at bygge et kæmpestort stråhus. Jeg tænker lidt, det skal sgu bare være et lille hus, hvor jeg ligesom kan holde til. Uden at jeg skal koncentrere mig for meget om at bygge på det. Det skal bare være sådan et midlertidigt campsite, stort set. Det er lidt planen. Åh, det er fiber, vi mangler. Okay, yes. Det er bare lige mig, der er derp. Vi skal lige have nogle fiber her. Og så må vi simpelthen give gas på det. Sådan der. Jeg tror, vi skal bruge mange fiber her. Vi får også en masse bær her. Det er sgu også meget lækkert. Sådan der. Så skal vi lige have fremstillet vores fundament her. Vi tager lige... Jeg tænker, vi tager to. Vi laver to fundamenter. Ligesom for at få styr på det hele. Så er det sgu meget rart lige, at vi har to. Jeg tænker, det er sådan en passende størrelse til et hus. Altså et midlertidigt hus her. Så hvis vi sætter den, tænker jeg der, og så den næste kommer til at stå her ved siden af. Det tror jeg sgu egentlig bliver meget godt. Og det er også meget rart, at der ikke er så mange af de der kødædende tosser rundt omkring her. Det er sgu lidt lækkert. Den kan vi ikke. Vi skal lige have noget mere træ her. Så det hapser vi lige hurtigt. Så får vi lige styr på det sidste her. Det er sgu... Jeg glæder mig sgu lidt til at... Jeg glæder mig sgu lidt til at komme i gang her, Jan. Det gør jeg altså. Det bliver sgu lidt lækkert. Vi skal have noget mere fiber. Vi får lige samlet en masse fiber her. Og hvad jeg har kunnet se med hensyn til det her nye kort, altså The Center, så er det jo... Det ser jo virkelig, virkelig fedt ud. Så det er jo lækkert, at det er gratis. Det er jo super awesome, at... dem bag Ark, de ligesom har valgt at gøre det gratis, så det er ikke bare sådan en DLC, man skal købe. Det synes jeg, det er god stil. Det synes jeg altså. Sådan der. Ja, du runger lidt. Det gør det da. Skal vi lige have bygget den der. Og vi skal bruge nogle vægge her. Hvis vi nu bare lige tager alle fem her, sådan der. Bum. Og jeg kan godt mærke, nu har jeg sgu lidt overvægt på her. Bevæger mig lidt langsomt i forhold til før her. Men jeg tænker lidt, den rører op der. Sådan. Det tror jeg sgu egentlig bliver et meget lækkert lille hus, det her vi får ud af det. Vi skal i hvert fald lige have spidt nogle vægge op. Så det må vi lige skulle lige klare hurtigt her. Hvis vi lige gør så... Ups, okay. Hopper højt. Yes. Jeg smider en væg op der. Der. Kom nu. Der, sådan. Der, ja. Og så tænker jeg lidt, kan vi samle den der op?
samle soveposen op, yes. Og så smider vi den sgu herind. Så kommer den herind og ligger i huset. Det tænker jeg vil være super nice. Så smider vi lige den der, og så rører du ind der, sådan. Jamen, det bliver jo perfekt det her. Det gør det altså. Og så lukker vi lige af sådan der. Og så skal vi jo have noget dør af en eller anden art her. Så vi skal faktisk tage lige op og hente lidt mere af det her dejlige træ her. Sådan der. Jeg skal også lige huske de der levels der. Det er rimelig vigtigt, at jeg lige får smidt dem op også. Det gør vi lige bagefter her. Vi samler lige det her træ her, og så tager vi lige en... en omgang af det her. Hvad hedder det der, vi samler? Jeg husker det. Fiber. Der var den. Yes, det var lige det der med at huske navnet. Men vi tager lige en omgang fiber her. Sådan der. Og så får vi lige lavet sådan en dør. Og det vil sige, det er sådan en der. Og så skal vi også lige have lavet en dør. Sådan der. Jeg tænker lidt taget. Det er sgu lidt lige meget. Jeg tænker, at det kan sgu være lidt ligegyldigt med det der tag der. Vi skal sgu nok klare den. Uden tag også. Det betyder ikke så meget. Skal vi se. Så har vi også en masse dejligt kød her. Og vi smider lige noget træ ind. Smid genstanden, tak. Antal. Bum. Sådan der. Ups. Så skal vi have dørrammen på her. Og så tænker jeg, så smider vi sgu også lige en dør i her. Sådan der. Smukt, mand. Vi har fået vores midlertidige base her. Det er fandme lækkert. Jeg tænker lidt udholdenhed. Det kunne være meget lækkert. Og så er der lige en hel masse point her, vi lige skal have styr på. Den der kan vi godt bruge. Jeg tænker også lidt, at spyd vil være en super god idé. Og selvfølgelig også en opbevaringsboks til lige at starte ud med. Den tænker jeg lidt, den kunne vi jo lave med det samme lige hurtigt her. Gør vi lige det, vi lige hapser et stykke træ her. Ja, så døde den, ikke? Rimelig rip. Rimelig ups. Rimelig nederen. Sådan der. Men nu har vi simpelthen det her dejlige lille hus op at stå. Vi har fået vores base op at stå. Vores midlertidige base skal lige siges. Vi skal selvfølgelig have bygget noget awesomt. Og jeg skal selvfølgelig lige i tænkeboks og sige, hvordan skal det se ud. Fordi det skal selvfølgelig ikke være på samme måde som sidste gang. Jeg tænker lidt, jeg gabte over for meget der. Jeg fik bygget for meget op, inden jeg sådan rigtig, sådan reelt fik lavet noget af det færdigt. Der var en masse små projekter rundt omkring, som bare blev til meget lige pludselig. Og jeg tror simpelthen, at det var grunden til, at tingene ikke helt gik op i en højere enhed, og jeg fik bygget det færdigt. Men vi tager en ting ad gangen her. Jeg tænker lidt, næste skridt på den her base, det er jo at indhegne den. Og det skal selvfølgelig klares sådan forholdsvis rimelig hurtigt. Fordi vi vil jo ikke have ting og sager ind. Det vil vi jo ikke. Så vi skal i hvert fald have indhegnet den. Det bliver næste projekt, inden vi gør noget andet whatsoever. Så skal den indhegnes. Og da den ligger ud til vandet, der er det jo sådan super forholdsvis nemt, kan man sige. Det er rimelig okay. Hurtigt overstået. Det er bare en væg hernede, og så en væg her et eller andet sted, og så selvfølgelig også herinde. Og så er det ellers bare om at give gas stille og roligt på andet. Vi får lige lavet en opbevaringskasse her, så vi har lidt at rykke rundt med og give gas med. Sådan der. Og den stiller vi selvfølgelig, tænker jeg lidt herude. Måske skulle vi stille den herude. Sådan, så den ikke står og fylder inde i huset. Det tror jeg, skulle vi gøre. Og selvfølgelig sætter vi også lige en kode på 1234, mega nem kode. I don't know, det er også veldig meget, det er jo ikke en public server det her, så I don't give a shit. Men ellers, så er der i hvert fald styr på det. Maden ind, har vi mere træ her, smukt. Den ryger sgu også lige ind, så får vi også lige fyret det op. Og så har vi simpelthen dejlige masser af mad. I næste afsnit, så kigger vi på det her med at få indhegnet basen, tænker jeg. Og ja, det skal vi. Så du ikke kan komme ind og genere mig herinde. Det er lige præcis det, vi skal. Men ellers, så ses vi i næste omgang af Ark. The Center. Oh yes, baby. Oh yeah. Mit navn er Dennis Gennem 5. Jeg vil sige tak, fordi du gad at kigge med. Jeg håber, vi ses. Hej hej.